Jeg er vognvasker, professionel vognvasker, og har været her i 6 år. Lyset her, det giver jo det lys, man skal bruge, når det er mørkt. Det giver mere refleksion, hvad skal man sige, på bilen, så man nemmere kan se snavse. Det kunne du ikke før i tiden med de gamle lamper. Og øjnene bliver ikke lige så trætte heller, efter at have gået en hel dag herinde, når det er mørkt.